Åh, hvilken parade! Sikke en fantastisk parade! Hvor ville det være synd, hvis nogen ødelagde den! Ja, jeg håber ikke, nogen ødelægger den. Vi har talt om det her, Brock. Jeg vil ødelægge den, fordi paradedag er Dansekats absolute yndlingsdag. Jeg troede, at hver dag var hendes yndlingsdag. Lige præcis. Og i dag bliver hendes værste yndlingsdag på året. Passer gaden, gamle mand! Ej, det mener du bare ikke. Åh, ja. Okay. Afsted med dig. Sådan, ja. Farvel, far. Jeg elsker dig. Så prøver vi igen. Så skal der mukkes! Nå, se lige den her valp. Hans navn er Taffy. Valpen Taffy har intet hjem. Stakkel Taffy. Mand, det er totalt trist. Ja, det her er nu en tristhedsparade. Dansekat, noget gør tilskuerne triste. Det er Mr. Panderynke. Mr. Panderynke! Vi kan ikke lade den gnævne fyr ødelægge vores parade. Hockedal! Jeg skal nok fikse det. Mr. Panderynke skal vist en tur til Smerterup. Bodyguard Bakir. Nu har Taffy fået en øreinfektion. Åh, nej! Det er fantastisk! Hey, Mr. Panderynke, træk ind til siden. Tvink mig! Hvis du ikke rammer bremsen, rammer jeg dit fjæs! Min vogn! Hey, Hockedal! Se lige mig på baghjul! Fik gjort, Marker. Men kør lige til siden! Ups, undskyld! Hvordan kommer man ud af sådan en her? Åh nej! Hockedal! Tving mig ikke til at komme derop. De her muskler sidder rigtig løs! Stop dit vogn, Mr. Panderynke! Og hvad vil du gøre? Tude over det? Nej! Min vogn kører lige mod mig! Hvad gør jeg? Ja, du kan da bare hoppe væk fra vejen. Vent, hvad sagde du? Jeg hørte det ikke. Jeg sagde, du skulle hoppe væk fra vejen. Hop er en god undvielsesmanøvre. Jeg synes, du skal rulle væk fra vejen. At rulle lyder også godt. Svært valg. Okay, hvem synes, jeg skal hoppe væk fra vejen? Og hvem synes, jeg skal rulle væk fra vejen? Men man kan ikke stemme to gange. Ved I hvad? Bare glem det. Jeg hopper bare væk fra vejen. Ja, jeg fik ret. Det holdt ret hårdt. Dansekat, Mr. Panderynke spreder stadig sin negativitet. Åh, nej! Bare rolig, prinsesse. Jeg skal nok blokere Mr. Panderynkes rute. Fik du den? Blokere. Kom nu, Richard. Du kan gøre det bedre end det. Men vi elsker dig. Yay! Wow, nej! Mester Panderynke, du har overskredet paradeoptogets fartgrænse. Sæt venligst farten ned og... Flyt dig lidt, dumme sten! I det mindste ramte jeg ind i en kasse med puder. Og dynamit. Kan du lide videoen? Hvorfor så ikke klikke på spilknappen? Så kan du spille gratis spil fra serien og meget mere på Cartoon Networks hjemmeside.